Det, som jeg står i her, det er vores Levo Cozy Corner, og vi får faktisk rigtig mange spørgsmål hos Isabella om vores normale Cozy Corner, den man monterer på forsiden af teltet, og man kan montere den direkte på kampvognen, og det kan man ikke. Men Levo Cozy Corner her, som vi kan se her, så passer den faktisk rigtig fint på kampvognen. Den kan simpelthen bare lige skinne her oppe i toppen, og så har du 1, 2, 3 stænger her, du lige monterer, og så laver du faktisk et rigtig fint lille lag i hjørnet som her, hvor enten her ved døren, hvor man lige kan få lidt løg, når du går ind og ud. Det kunne også lige så fint være et bord og stole, man kunne have stående her, så man kan sætte her, hvis der nu kom vind fra siden af, jamen så kan man jo så få dækket af, så man kan sætte i læ her. Så Levo Cozy Corner, der vil ikke montere nogen beslag op på selve campingvognen. De her stænger her, de løber simpelthen i nogle kanaler her, som så slutter heroppe foroven, og igen slutter her, og så spænder man sådan set bare i beslaget herude foran, og så er der en fodstrop hernede forneden, som man lige kørte i. Og så får man hurtigt monteret sådan en Levo Cozy Corner her. Og så kan man jo have en stol, som jeg har her. Sæt her. Og nyde, at man sidder i læ for vinden, eller at man sidder i skygge for solen. Så det er vores Levo Cozy Corner, der passer rigtig fint på campingvognen.